Nanogel Tape, den super alsidige universal løsning til ophængning og opbevaring på vægge og i loftet uden brug af skruer og søm. Påfør tapen på en rengjort flade og fjern blot filmen, så kan alverdens genstande opbevares der, hvor de skal bruges, fleksibelt og lige ved hånden. Og med Nanogel Tape er selv montering i loftet så let som en leg. Pas på dig selv og andre i trafikken. Placer smartphonen på Nanogel Tape, når du kører, nemt og enkelt. Nanogel Tape er også genial til kreative projekter. Selv det mindste stykke har en fantastisk bære- og klæbeevne og kan bruges på et utal af måder, og det kan altid pilles ned igen, når du får nye idéer. På badeværelset er Nanogel Tape det oplagte valg, hvis du vil have nye opbevaringsløsninger, uden at skulle bore og skrue i vægge og fliser. Hæng for eksempel din shampoo og dine badebørster direkte på væggen. Og nu kan du nemt afprøve og optimere dine opbevaringsløsninger til make-up helt uden brug af værktøj. Eller hvad med en dekorativ og praktisk placering af tandkruset direkte på væggen? Har du også løse knager og holdere? Skruer i gipsvægge kan med tiden løsne sig og blive umulige at stramme. Så skift skruerne ud med Nanogel Tape. Det er både nemt og hurtigt. Med Nanogel Tape kan fantasien virkelig få frit løb. Og det er nemt som aldrig før at eksperimentere med sjove opbevaringer og ophæng i hjemmet, uanset om det er en personlig fotovæg, eller det er en ny måde at frigøre plads på køkkenbordet under madlavningen og stadig have opskriften synlig. Nanogel Tape er hurtigt sat op og afprøvet, og modsat alle andre monteringsløsninger er den nem at fjerne eller flytte igen. Til rammer, spejle og andre ting med kant kan flere lag af den elastiske dobbeltklæbende tape anvendes for at opnå den nødvendige dybde. Og jo mere Nanogel Tape du anvender, jo tungere ting kan du montere. Og de løsliggende tæpper på de glatte gulve rundt om i hjemmet kan nu hurtigt gøres helt skridsikre med et par striber Nanogel Tape. Sådan. Og stikdåsen kan du fremover placere skjult på undersiden af skrivebordet. Skyld Nanogel Tape og brug den igen og igen. Helt utrolig stærk. Så tænk opbevaring og montering på en helt ny måde med Nanogel Tape. Køb en rulle allerede i dag. Den bliver du glad for.